En elcykel, det er en BSV, det er dansk, det er rigtig godt. Jeg synes, det er en rigtig behagelig, pæn, smart. Ja, sådan er det, når det er dansk. Så har vi lidt stil og kan få det produceret. Udstyret. Shimano 8 Speed, indvendige gear. Bagagebærende, også forberedt til at have sidetasker på. Flot designlås. Den har en fin, nem indstigning. Batteriet integreret, det er 500 watt. Du kan komme til at cykle langt på den her, over 100 km, det er ingen problem. Så har den en forgaffel, der er affjedret. Med bremserne, der har vi hydrauliske skivebremser på, både for og bag. Det er det sikreste, man kan køre med i dag. Prøv lige at se her, integreret lys. Jeg synes, det er vakst. Og så kommer det smarte her. Det er ligesom at køre Ferrari. Her er det ikke styret, men her er det computeren. Den kan du jo tage af på, hvis det er det, du vil. Så kan du selvfølgelig følge med her. Hvor meget strøm har du på? Hvilket assist kører du i? Og i historikken med gennemsnitshastighed og alle de ting der. Ellers vil jeg sige, en fin komfortcykel. Du har justerbar frempind her, og din håndtag her hviler fint i håndfladen, så du kan få den indstillet til din komfortzone. Den her, den må du gerne komme ind og prøve. Du må også godt lige låne den med en 3D'er, hvis det er det, du har brug for. Det sker ved Dannebaks i Røde Kro. Det er her, det sneer. Det er her, solen skinner. Det er her, du er velkommen.